Vabbè, dille, vabbè, lei un video. Vabbè, MVP. Spilte kom i går, og jeg vil sige, ja, det lækker lidt. Men jeg er sgu meget underholdende. Jeg håber, at serverne bliver lidt bedre. Fordi det er for vildt. Customization er for vildt i det her spil. Som du kan se på min bil her. Som jeg har lavet. Det er sådan nogle klistermærker, man kan klistre på sin bil. Er meget vildt. Jeg fandt ud af en smartere måde, man kunne gøre det på, efter jeg havde lavet en bil færdig. Men ja, det er min copcar med skold ude foran. 64. Yeah! Og så er det så bare bankrøver mod politibetjente. Stort set. Den første bil man får, så den er ikke så god. Det er en bil. Den har udrykning på. Og den er faktisk okay. Det er en bil. Ja, så er spørgsmålet, om jeg kan få lov til at skyde. Det kunne jeg. Selvom jeg er politibetjent. Ja. Og jeg er en blød. Ja. Lige nu lægger det ikke så meget, faktisk. Men ja. Lille video. Jeg elsker det der med, at man kan lave customization så vildt som det er. Ups. Peace.